efterskolealder. Alligevel kunne Jannik Christensen i dag se frem til masser af spilletid på isen. Det er en fed oplevelse, og det er stort for sådan en ung gut som mig, at være med på sådan en høj plan. Det er det, man altid har drømt om. Hvordan kan det være? Det må jo være fordi, at træneren synes, jeg er god nok, og sådan der. Flere skader på bakpladserne betyder, at den unge spiller får chancen, og altså skal op mod hjertebrede rutinerede ishockeyherrer som de her to. Jeg har prøvet at være med mod Herning her et par gange, så det må vi se. Jeg tror, det bliver en fed kamp. Jannik Christensen er i hvert fald sat op, og får sammen med Esbjerg-holdet en rigtig god start på lokalopgøret. Allerede efter 30 sekunder har Esbjerg et skud på stolpen, og de formår at lægge et godt pres på Sønderjyske i starten af kampen. Efter 10 minutter spil giver det bonus. Mathias Tillesen har sidste stav på pukken, og hjemmeholdet er foran 1-0. Målet giver hjemmeholdet medvind, og blot 30 sekunder senere sker det her. Esbjergs nye spiller, Jonathan Sion, gør det til 2-0 og giver dermed hjemmeholdet en sand drømmestart. Sønderjyske har godt nok chancerne, men formår ikke at få pukken i mål i første periode, som altså ender 2-0 til Esbjerg. I anden periode kommer begge holdene ud som forvandlet. Esbjerg, fordi de nu spiller i hvide trøjer, så tilskuerne også kunne se forskel på holdene, og Sønderjyske, fordi de nu spiller som forvandlet. Mindre end 2 minutter skal der nemlig gå, før Sønderjyske reducerer. Efter en face-off ved Esbjergs mål, er det Morten Lie, der reducerer til 1-2. 7 minutter senere kommer så udligningen, der på det her tidspunkt er fortjent. Daniel Villadsen scorer til 2-2 for Sønderjyske. 1 minut før afslutningen af anden periode er det igen Sønderjyske. Inde foran mål dukker Erik Bertrand op og gør det til 3-2 til Sønderjyske, stillingen før sidste periode. Sønderjyske spiller nu som et hold med selvtillid, Esbjerg som et hold uden. Erik Bertrand scorer her til 4-2 efter 1 minut af perioden. Aikur Siprus reducerer godt nok til 3-4 for Esbjerg, men det er ikke nok. Ishockey-ligaens topscorer, Sønderjyskes Todd Robertson, slutter kampen med 2 scoringer. Først her til 5-3 og her til 6-3. Sønderjyske vinder dagens lokalopgør sikkert og bevarer pladsen i toppen. Esbjerg er fortsat på sidstepladsen. Og unge Jannik Christensen spillede en god kamp for hjemmeholdet, men er naturligvis skuffet. Vi spillede en god første periode, men ellers vi var ned ad bakke. Det var for dårligt. Jamen, vi holdt os ikke til konceptet, og vi kæmpede ikke fuldt ud, som vi skulle have gjort. Vi spillede ikke med hjertet hele kampen. Og så til dagens øvrige sportsresultater.